Mine tanker er en rutebutik. Vi plejede jo bare at mødes sent efter byen. Nu bærer vi pandekager på en tirsdag ind i byen. Er du bare endnu en af dem, der ikke helt bliver til noget? Under tankestrømmen overtager, tager mig med og lægger mig til tomme ord, du ikke har sagt. Overskygger det, der er, med hvad nu hvis, i stedet for at nyde det, der er. Jeg tror, jeg er bange for, at du ikke kan rumme mig. Om jeg føler for meget, eller om jeg føler nok. Jeg ved, det kan virke som om jeg ikke er i med begge ben. Men når det kommer for tæt